Digital procesautomatisering er, når man bruger teknologi til at automatisere manuelle opgaver og processer. Man koder et program, en robot, der kan arbejde på en computer på samme måde, som et menneske kan. Det kan omfatte alt fra at sortere e-mails til at bogføre eller håndtere sagsbehandling. Der skal bare være klare regler for, hvad den skal foretage sig. Det kan fx være finde en borger på en liste, oprette et brev, sende brevet som digital post og lave en note om, at brevet er blevet sendt. Hvis den støder på noget, som den ikke kan behandle, lægger den sagen til en opgave til en person, som så kan tage stilling til, om robotten skal prøve igen, eller om et menneske skal overtage. På den måde har medarbejderen fuldt indblik i sine sager og data. Hvis robotten over tid finder mange ensartede sager, som den ikke kan håndtere, kan man lære den at behandle dem. På den måde bliver den gradvist bedre. Man kan altid gå tilbage og se, hvilke sager robotten har behandlet. Man kan også trække en statistik, så man kan holde øje med, hvordan og hvor meget robotten arbejder. Digital procesautomatisering kan frigøre dine medarbejdere til at fokusere på mere værdiskabende opgaver. Det kan hjælpe dig med at producere mere med færre ressourcer. Det kan hjælpe dig med at reducere fejl.